kolesterolsænkende egenskaber i mat kommer fra næringsstoffer som løselig fiber, plantesteroler og sundt fedt. Løselig fiber, som findes i havre, bønner, frugt og grøntsager, binder C til kolesterol og reducerer absorptionen. Plantesteroler i beriget mat konkurrerer med kolesterol om absorption og sænker LDL. Sundt fedt i matvarer som avocado, nødder, fedt fisk forbedrer kolesterolniveauet. Omega-3 fedtsyrer reducerer triglycerider, reducerer risikoen for hjertesygdom. Antioxidanter i frugt, grøntsager, nødder beskytter mod hjertesygdom ved at reducere betændelse. Fytosteroler i nødder, frø og olier ligner kolesterol og hindrer dets absorption. Havrerig på løselig fiber kan havre bidrage til at sænke LDL, dårlige kolesterolniveauer, når det konsumeres regelmæssigt. Byg indeholder løselig fiber, som kan hjælpe til med at reducere LDL-kolesterol. Bønner, linser, kikærter og ærter er udmærkede kilder til løselig fiber og plantebaseret protein, som kan bidrage til at sænke LDL-kolesterolet. Nødder, mandler, valnødder, pistacenødder og andre nødder er rige på sundt fedt, fiber og plantesteroler, som kan bidrage til at sænke LDL-kolesterolet. Fedt fisk, laks, makrel, øret, sardiner og anden fedt fisk er høj i omega-3 fedtsyrer, som kan bidrage til at sænke triglycerider og øge HDL-kolesterolniveauet godt. Avocado er rig på enumættet fedt, som kan bidrage til at sænke LDL-kolesterolniveauet og øge HDL-kolesterolet. Olivenolie, extra virgin olivenolie, er et sundt fedt, som er rig på enumættet fedt og antioxidanter. Farverige frugter og grøntsager er fuldpakket med antioxidanter, vitaminer, mineraler og fiber, som kan bidrage til at støtte hjertehelsen og sænke kolesterolniveauet. Hele korn, som brun ris, quinoa, fuld hvede og bulgur, er rige på fiber, vitaminer og mineraler, som kan bidrage til at sænke LDL-kolesterolniveauet og forbedre den generelle hjertehelsen. Sojabønner, tofu, tempe og sojamælk indeholder plantebaserede proteiner, kaldt sojaisoflavoner, som kan bidrage til at sænke LDL-kolesterolniveauet. Og inkluderer disse matvarerne i et balanceret kosthold støtter hjertehelsen og sænker kolesterolet.